Hej allesammen, og hjertelig velkommen til den her video, og hjertelig velkommen til den her hyggevlog, som I nok kan se på titlen. I dag skal det... Jeg havde egentlig bare tænkt mig at lave en hyggelig lille fredagsvlog. Mig og Leila, vi skal ud til Kongens Storcenter og lave nogle billeder og små clips til noget, og det kommer I selvfølgelig med til. Og lige her i starten, for bare lige at starte videoen op med et godt et eller andet ting, så tænker jeg da bare lige, at vi lige skal lave en TikTok med Moody, men det er en lidt krævende TikTok. Jeg synes og håber på, at Moody hun går med til det, fordi det kræver ret meget af hende at lave den her dans, som jeg skal lave med hende. Men den er super meget populær lige nu, og jeg tænker bare, at vi skal lave den med hende. Fordi at Moody giver likes. Hej far. Hej Moshe. Hej Moshe. Jeg tænkte på, skal du ikke lige lave TikTok med mig? Jeg er så dårlig til at lave TikTok. Den her TikTok, den er umulig at få far til at lave. Hej Leila. Ja. Hej. Ej, det tror jeg virkelig pænt. Tak. Ja, ja. Trond fri. Rolig. Det er jo smuk. De er smuk. Han er blevet lidt stor og bred. Lidt tyk. Ja. Ej, prøv at se hans butt. Nå, men mor, jeg tænker lige, at jeg viser den TikTok, vi skal lave. Du skal have tålmodighed, og du må ikke give op. Oh my god, Naja. Så først dig, så mig, og så samtidig. Den lærer jeg aldrig. Så hvor vil du lave? Udenfor? Ja, okay, kom. Nej, det er ikke udenfor. Jo, solen skinner. Ej, fuck, du er dårlig, altså. Fed og kryds. Jeg er så dårlig til det, Naja. One step forward, two steps backwards, yeah. Nu kan vi godt. Mor har 10 sekunder til, at vi gør os klar. Wow, wow. Kom så, mor, gør dig klar. Kom så. One step forward, two steps backwards, yeah. Immature lover who don't use big words, yeah. I kan gå ind på min TikTok. Shout out Naja Münster Official, ja. Og like lige den TikTok, vi brugte mega lang tid på. Så det gik det første af videoen jo ligesom lidt på, at Moody hun skulle lære at lave en TikTok. Men jeg synes faktisk, det gik gik forholdsvis godt. Og så vender jeg bare på, at jeg skal til Kolding og filme nogle optagelser med Leila og First Grade. Og det får jeg selvfølgelig mere at vide om, når vi når til det stykke. Det skal lige siges, at det næste klip, det indeholder reklame for Naja Münstertøj. Okay, som I nok kan fornemme, så har jeg skiftet tøj. Og ja, det er jo mit Naja Münstertøj. Yay! Og der er en anledning til, at jeg har skiftet det her tøj. Det er simpelthen fordi, at mig og Leila, vi skal hen til Kolding Storcenter nu. Og så skal vi egentlig bare gå rundt og reklamere med, at jeg har lavet mit eget tøj. Så folk vil måske gå ind og kigge på det. Det er måske lidt indviklet at forklare. Og jeg ved heller ikke helt præcis selv, hvad der skal ske. Men jeg tror, det er noget i den stil, at vi skal ud og optage, at vi går rundt og hygger os i centret med det her tøj på, og så kommer det ud på deres side eller et eller andet. Vi er på vej til Kolding, eller vi er her faktisk nu, og Leila hun sidder, og Leila hun sidder i gang med at klippe en mega god TikTok til min kanal, så endnu en TikTok ude. I wish I meet you. Ja, det hedder så ikke Iria. Du har ikke stadig det rigtigt. Ej. Og det har jeg bare, Naja. Du har ikke stadig ilder rigtigt. Earlier. I wish. Vi kom der med Storcenter. Og jeg går og filmer meget diskret, faktisk. Ja. For jeg er ikke den type, der filmer hernede, jeg er den type, der filmer herovre. Nå, det er du lige begyndt på. Ja, åbenbart. Men nu er vi på vej hen til First Grade. Yay! Yeah! Hej, Pia. Hej. Sikke en fin bluse. Wow. Ja, en helt normal, en unormal. Wow. Så filmes der. Hej, mennesker. Sødt. Leila, vi er færdige nu, og det var super hyggeligt. Vi har fået matchende trøjer,
Og bare rolig, den her vlog, den fortsætter resten af weekenden, i hvert fald i morgen. Fordi at der er muligt at trøkke hjemme. Og der skal mig og Leila ud og løbe en tur med de her flotte trøjer. Så nu er vi egentlig bare on the way home. To Max, Mini, Tulle og Smuk. Hold op. Hold op, men ja, vi ses derhjemme. Vi er kommet hjem. Hvad? Ja, vi er kommet hjem. Og jeg har et big head. Og vi har maskine, tror jeg. Hvad siger du? Maskine. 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 Max! Ah! Oh, nej, det må man ikke sige. Ja, kan du godt lide dem? Så... Hvem er det? Hvem er det, min søn? Er de fine, Max? Ja. Hvad? Vi skal ud og løbe i morgen med dem. Hun har fået. Hun har også den her. Men den har hun så åbenbart taget af. Ja. Det er præcis, fordi hun hellere vil gå med den der. Twins. Og nu skal vi spise. Og ja, bare spise. Skønt. Rapa. Så. Nu sidder mit hår godt nok ikke lige så godt mere. Men vi har egentlig bare sat og set X-Factor nu. For jeg er egentlig bare hoppe i seng, og så tænker jeg bare, at vi ses i morgen til endnu en forhåbentlig god dag. Lige nu er Leila til fest, så vi må se, om hun overhovedet magter at løbe en tur i morgen. Men det bliver spændende. Vi ses egentlig bare i morgen. Godnat. Godmorgen. Hold da op, det var ikke virkelig kvæs. Godmorgen. Men godmorgen herfra. Hold da op, man kan godt se, at jeg lige har vundet. Men klokken er 11:30, tror jeg. Ja. Og jeg var vågnet kl. 10. Jeg tænker snart, det er tid til at stoppe. Jeg venter på Leila. Hun står op og er klar til at komme ud og løbe. For jeg ved ikke rigtig, hvad klokken hun kom hjem i går. Det bliver det spændende at se, om vi magter at løbe en tur. Og hvis vi ikke gør, så tænker jeg, at vi må finde på noget andet. Nu er jeg på vej udenfor. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Måske jeg bare lige skulle mærke, hvordan vejret er. Altså sådan, det er ikke super varmt. Det er bare sådan... Det er fint, ikke var. Det er virkelig stenere en lørdag, det her, for jeg ved overhovedet ikke, hvad man skal lave. Det er sådan, hvad lever man, når man keder sig? Der er lige gået endnu mere tid, og så sad jeg lige og kiggede på Minis ansigt. Og så satte jeg mig for at lige klippe hende. Som I kan se, så har hun meget hår ved øjnene. Det tænker jeg ikke er super rart. Så, nu har jeg klippet Mini, og der kom sådan nogenlunde godt stykke af. Ej, hvor du dygtig, hun. Hun er væk fra hendes øjne. Stop! Hvor er du fin! Skal du have gået ved? Skal du have gået ved? Værsgo! Okay, så jeg har lige selv set endnu mere TikTok, og jeg støder hele tiden på de der TikToks, mælk og cola blandet sammen. Så nu tænker jeg, at jeg vil prøve det. Jeg har da nogensinde selv prøvet det før, fordi at jeg... Altså sådan... Det kan jeg slet ikke lige have. Men vi har en cola, og så skal vi have mælk. Jeg har fået skaffet noget mælk her, og en cola. Og det skal vel bare blande sammen. Det er super klamt, det her. Det kan jeg da slet ikke lige. Så er det vel bare at smage. Okay. Nej, fuj. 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 Og det kan jeg da slet ikke lige have. Okay, altså for min skyld, så kan det ikke anbefales. Jeg ved ikke, om det har noget med mælk at gøre. Men jeg synes ikke, det smager godt. Freja, hun kommer snart. Og nu kommer min mor og far ind ad døren. Hej mor! Hej Muse, hold da op! Så fandt jeg da også lige kamera lige i hovedet. Velkommen hjem. Tak. Hey, mushi, hey, mushi. Hvad er det? Omar! Hvad sker det her? Er det på en plukket en fugl her, eller hvad? Der er på plukket en mini. Åh, shit! Nærdøds
oplevelse, mand. Mm. Den kunne have røget lige ned i fars hoved. Ja. Hallo. Hej, Freja. Hallo. Klokken 11 minutter over 6. Mm. Og vi skulle spise på Michelin-restauranten. Vi skulle spise på sådan en kendt restaurant, der hedder Grilleksperten, som er sådan en fin restaurant her i Vojens. Okay, vi ses, når vi er derhenne. 3, 2, 1. Vi hopper ikke på samme tid. 3, 2, 1. Nu. Nu er vi kommet herhen. Nu vil jeg begrille ekspanden, og det er sygt akavet, fordi der er nogle mennesker. Men vi har bestilt noget mad. Mm. Og ja, det er faktisk bare det. Meget fred, vi har fået mad. Og fordi vi bestilte med børnemenu, så fik vi kinderæg og slushies. Og vi har været over på stemme der 3 gange. Først så skulle vi bestille, og anden gang så ville vi godt have krydderi på, for vi glemte at komme hen og bedrøsse på. Og tredje gang, så skulle jeg lige have noget mayo, så fik vi det her med. Mig og Freja, vi er kommet hjem. Kig ind i den der. og nu tænker jeg bare, at vi vil sidde og slappe af, og så ja, vender jeg tilbage, hvis det er, at der flyver en flagermus herinde, eller et andet sindssygt, hvis der skulle ske et eller andet. Kig ind i den. Hvis der skulle ske et eller andet sindssygt. Jeg ligner en, der lige er kommet op for en skraldespand. Wow! Nu vil vi til at gå i seng. Og så tænker jeg bare, at vloggen slutter i morgen på et eller andet tidspunkt snart, for så bliver den her vlog alt for lang. Godnat. Godnat. Jeg har lige været i bad, og Freja hun er taget hjem. Klokken den er 7:30. Jeg har vlogget hende her weekend, så nu tænker jeg egentlig bare også, at det er begyndt at blive vejs ende. Ja, så vil jeg egentlig bare sige tusind tak, fordi at I så med på den her video. Og så ses vi egentlig bare i næste video eller vlog, hvad det nu ender med. Hej hej!